Nå, hvad skulle der være, min ven? Jeg skulle høre, om du kunne lave en ristet hotdog uden råløg på 2 minutter. På under 2 minutter? Ja, det vil jeg mene. Det tager jo typisk godt at vælge 3-3,5 minutter at lave sådan en pølse, ikke også? Man kunne selvfølgelig vælge at give den lidt mindre, ikke også? Men så vil den blive lidt rå i det, ikke også? Nå, vi kunne også godt sige, at du den der havde stegt den lidt tid nu, så kunne det godt være, at man rent faktisk kunne nå den ønskede tid, du havde nu. Men så kommer der introduceringsfasen, ikke også? Der er jo sådan noget med sennep, der er ketchup, der er remoulade. Det tager jo godt at vælge 5 sekunder per stykke. Ved du hvad? Ved du hvad? Ved du hvad? Ved du hvad? Jeg kan godt nå det, jeg kan godt nå det. Okay, men så tager jeg chancen. Du tager chancen. Nu mindes jeg lige pludselig, du sagde uden løg, ikke også? Jeg tror, det er lige meget. Jamen, okay. Hvordan sidder du fast? Det er svøb, ikke også? For det plejer der ikke være så mange skide mange sygdomme i. Hvad sagde den, Malte? Hvor går det med dig? Nå, hej Stikke. Jeg så slet ikke. Nå, du er ude og gå tur, hva? Lige slender lidt frem og tilbage, hva? Ja, vi har en aftale i morgen. 3:30. 3:30 har vi, ja. Ved du hvad? Ved du hvad? Vi kunne også godt vælge at sige 15:35 og lige have 5 minutter mere at løbe på, ikke også? Men på den anden side kan det også godt være, at de 5 minutter lige er trækken, ikke også? Så har vi lige pludselig 5 minutter mindre at snakke sammen. Vi kunne også godt vælge at sige 15:25. Men så ved jeg ikke, om jeg kan nå det. Jeg ved simpelthen ikke, om jeg kan nå det. Så derfor tror jeg, at det er bedre at sige 15:28 måske. Men det kan også blive svært, du ved. 28, hvad er det for et skævt tidspunkt, man siger? Det er svært, som man siger. Jeg skal have den der, så bliver den 9:95. Hvad fanden er det for et problem, man går og leger med, ikke også? Nej, det vil sige 10 kroner. Rent, ikke også? Så derfor tror jeg måske faktisk, at 15:30 ganske ud af et tidspunkt. Skal vi ikke sige det? Jo, det synes jeg. Vi kunne også godt vælge at sige 15:40 lige pludselig. Så har vi lige pludselig 10 minutter mere at rende på, og så trække den 10 minutter i den anden ende. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Der skal jeg til bridge. Så det kan vi sgu ikke. Så er vi nødt til at rykke den tilbage igen. Ved du hvad? Ved du hvad? Ved du hvad? Ved du hvad? 15:29. Så ses vi der. Hvordan går forretningen? Er der Jeg synes nok, det er lige tidligt nok. Også det er svært at ramme noget af det her 12-28, ikke også? For så skal vi synchronize watches og sådan noget, ikke også? Ja. Fordi 28 hos mig kan sagtens være 29 hos dig, og 29 hos dig kan være 41 hos ham derovre, og 41 kan være altså 15-40, hvis ham der har en vildt skidt ur derovre, ikke også? Okay. Det er rigtig svært, ikke? Hvad hvis vi sagde 12-30? Ved du hvad? Jeg synes, at 12-30 er meget passende. 12-30 på søndag. Det var hyggeligt at snakke med dig, bror mand. I lige måde. Vi kunne også godt sige 12:35 og lige have nogle ekstra 5 minutter at rende på. Det kunne vi altså godt. Men vi kunne også sige 12:25, men så har vi lige de der 5 minutter at drikke ekstra kaffe, ikke også? Så ved jeg bare, så kommer jeg for sent. Så kommer du for sent? Nå, det er ikke en. 12:30 vil være. Vi kunne også sige søndag. Vi siger søndag. Det er en aftale. Søndag. Hvad sagde den tandlæge, mand? Hvor går det med dig? Hej, Stikki. Hej. Nå, så kan du kende mig, var. Det skulle lige falde på plads op. Klik, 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 sagde det, ikke også? Ja, det er mig, Stikki, og jeg er derude min tandlæge. Og jeg skal være hos dig den 6. november. 10:30, er det ikke regning? Er det ikke regning? Ved du hvad, det kan jeg faktisk ikke huske. Åh, jeg mindste, det var sådan her, at vi sagde 10:30 i klokken 10, ikke også? Det vil lige være det halv time for tidligt. Så er det svært at lukke det hele. Også jeg har en ven, der hedder Carl, og vi skal mødes nede på værtshuset, og så gør vi 20 med en helvede tiden der omkring, også? Og så vil det være meget fint, hvis jeg kommer til dig klokken 10:30. For sådan en besøg, så er det tager jo typisk 20-25 minutter. Du skal jo lige ind og se plus 2, minus 3, og det er det, der gør, du gør det rigtig fint. Det er bare 10:30. Det er rigtig godt tidspunkt, ikke også? Så ses vi der, Stig. Det er en aftale. Kan du køre pænt? Er det godt? Vi kunne selvfølgelig måske også se 10:35 måske lige have 5 minutter ekstra at leve på. Hvad har du med det? Mm.
Undskyld, de her. Jeg ved, I har bestilt plankebøf. Jeg skulle sige fra køkkenet ud, hvis I stadig vil have plankebøffen, så går der altså 20 minutter. Nå, det gør alligevel 20 minutter. Men det er måske også meget fint, for det er der gået 25 minutter, ikke også? Så er det lige 5 minutter på lang tid, ikke også? Vi er sultne, vi er meget sultne, ikke også? Vi skal ikke bare have sådan en lille kvistbøf, vi skal have en stor plankebøf. Sådan nogle gulvbrare bøffer skal vi have, ikke også? For vi er sultne. Og hvis der er gået 25 minutter, så har vi nok siddet for længe og tænkt, hvor vi kører af, hvor vi kører af. På den anden side har der gået kvarter, så bøf, der er bare pludselig bøf, så er vi pludselig helt overrasket, ikke også? Og det er det også, der er nu, ikke også? Har der gået 18 minutter, så har det... Nej. For så har vi siddet der, og så har vi haft så meget mere at snakke om. Ved du hvad? 20 minutter, det er rigtig fint. Vil I have bearnaisesovs eller pebersovs? Det kommer an på, hvad du siger plankebøf. Altså typisk så får man jo en pebersovs til en pebersovs. Men på den anden side, nu har jeg jo smagt hernede før, ikke også? Og jeg synes jo ikke lige, at den var det, som det skulle være. Så måske skulle man tage bearnaisesovsen. På den anden side, ikke også? Har I ketchup? Ja, det har vi faktisk. Hvad tror jeg, vi tager det? Hvornår går næste tog mod Aalborg? Åh, ved du hvad, det vil jeg rigtig gerne kunne svare dig på, men det kan jeg ikke rigtig gøre præcis. Vi har nogle problemer med sporskiftet ude på Østerport, så det kan være, der går og går til at også. Men det kan også gå helt op til en anden time, ikke? Så er spørgsmålet, hvad du helst vil. Fordi man kunne jo gå op og så få sig en bøf på Herborg Biftog, så føles det ikke så meget tid, ikke også langt. Ja, så vil sige, hvis toget så kommer i mellemtiden, du sidder og spiser bøf, så er det kørt. Så har du ikke kommet med toget, det er også rigtig ærgerligt. Du kan også måske kunne gå hjem og tage sig en spiller, bare lige fie lidt på dealerbobben der, ikke? Det går du også lidt tid med. Du kan også vælge at tage Sommerland. Har du prøvet at være Sommerland på trampoliner? Det er eddermame sjovt. Det kan jeg rigtig godt lide, sådan nogle trampoliner der. Hvad sagde den? Hej Nilla. Der var Nilla, han kommer lige ned fra Sønderborg faktisk nu der, men du kan også vælge at gå en tur, hvis du vil det. Så er det frisk. Jeg tror mig lige, at vente derovre. Okay. Ja, så sygdommen MDD, Mental Dressing Disorder, som Martens han jo lider af, det er jo en sygdom, som gør, at han ikke kan kende forskel på diverse beklædningsgenstande. Det vil altså bukser, trøjer, sko, huer, ikke sandt? Det er ligegyldigt. Det kan han tage på hvor som helst, det skal være på kroppen. Og det er selvfølgelig fint nok her i de dagligdags situationer, men lige præcis i dette specifikke tilfælde, hvor vi skal er til bryllup, der vil jeg da sætte pris på, at man ikke ankom sammen med en, der lignede et fjols. Så, Rigmor, hvad siger de? Smoking? Hej. Nå, Hvad? Ja, hej. Velkommen. Hvad hedder du? Troelslund. Jamen, velkommen, Troelslund. Og hvad for en idé har du til os? Ja. Vi kender altså om det, at man går ned i gaden. Og så ligger der en hunde hjemme. Og hvor gammel, ikke? Lad os sige, at jeg lige lokaliserer den nu. Ikke? Der er den. Ja. Så er det så, men jeg har opfundet hunde hjemme på posen, ikke? Så man går man ned. Og så tager man bare den op. Ikke også? Og så er problemet løst. Ja, men altså nu har du lort på hånden. Nej. Det synes jeg ikke. Nå, men det synes jeg, at du har. Og på baggrund af det, der tror jeg, vi bliver nødt til at sige, at du går ikke videre. Ja, og hvad hedder du så? Jeg hedder Jonathan Wagner. Jamen, hvad skal du gå i gang? Jeg tror vist alle sammen, at vi kender os til det, at vi sidder indenfor og arbejder på PC. Så får man lige kigge ud af vinduet, og så udenfor ser man ud af vinduet. Sådan desolé, og man tænker, ev for den der, hvor ville det være lækker, hvis jeg kunne sidde udenfor med min PC. Men det kan man ikke, sådan som det er nu. Men der er det så, at jeg giver jer. Jeg giver jer nu ekstern PC-station. Med den, der kan man nu tage sit arbejde indenfra, og så flytte udenfor. Super rent verdensklasse. Usch, simpelthen.
Hvad med strøm? Hvad har du tænkt dig at gøre der? Det er sjovt, du spørger der, og du troede lige, du skulle fange mig på et forkert ben. Men nej, den går ikke. Det er sådan set sådan, at i min første opfindelse af den her version 1.0, der havde jeg problem med, at der ikke var strøm til ekstern PC-station. Men nu gør jeg så simpelthen det, at jeg smider lige en ekstra opfindelse oven i hatten. Jeg giver nemlig... rulleledningen. Og hvad kalder du så den her? Jeg kalder den mobil PC TV-station. Du er desværre ikke gået videre. Hvad? Det er genialt. Jamen, hej igen. Og, jamen, hvad har du så til os? Jeg siger, hvad har du så til os den her gang? Det er samme problem. Mhm. Hunde hem. Du får øje på den. Mhm. Der var den. Hvad gør man? Hunde. Hem pose. Hånd ind. Og så samler man den op. Ja. Men, hvad gør man med det? Problem? Ny pose. Og så... problemet løst. Altså, nu kan jeg godt se, at du har taget en ekstra pose med, men altså, derfor har du stadigvæk et lort på hånden. Det synes jeg ikke. Han går ikke videre. Jeg tror, vi bliver nødt til at sige, at du er desværre ikke gået videre. Ja. Desværre. Jamen, goddag igen, Troels Lund, for Gud ved hvilken gang, og jeg kan se, du har en pose på foden, og det kan jo tyde på, at du stadigvæk er meget optaget af det der hundehem. Ja. Det er fint. Du kan bare gå i gang. Ja. Det er hundehem-posen. Du lokaliserer hønnen. Der var den. Så har man hundehem-posen på foden. Så kommer man over. Så kan man meget nemt. Skovl den op. Du har stadigvæk lort på hånden, jo. Hey. Ny pose. Ja. Ja, nu er lorten så kommet i en pose, men du har jo stadigvæk lort på hånden. Nej, det synes jeg ikke. Nå, men det synes jeg nu stadigvæk. Du er ikke gået videre. Surprise. Hej. Hej. Jeg tanker på 9'eren derude. Ja. Okay. Og så skal jeg også have den her skildpadde, ja. Som ligner Søren Faglig, og han har røvhul, så man kan knippe ind i den. Knipper, mand. Knippe. Det kører bare. Slap dog off, mand. It's a joke. altså. For beløbet? Ja, tak. Det er sådan faglig. Det var noget med røv. 240. Ja. Vi vil have et ungdomshus med tag. Vi vil have et ungdomshus med tag! Og indtil da, så har vi claimet det her lejehus, og vi viser, at den danske regering ikke snart kommer op med nogle faktiske løsningsmodeller til en ny unge, så vil det på længere sigt gå ud over børnene. Jep, så længe der ikke er et ungdomshus, så er der en køb yes. For et ungdomshus. Og I kan gå ind på vores hjemmeside, ungeren.dk, og se, hvad vi snakker om på fællesmøderne. Ja. Dog, lige pt. Så oplever hjemmesiden omfattende tekniske problemer. Men det arbejder vi rigtig meget på, så ja. Ja. Godt sagt. Ja. Alle har ret. Vi vil have et ungdomshus med tag. Yksi, kaksi, det er vores cykeltaxi.
Yksi, Kaxi, det var også cykeltaxi. Nu må verden snart få øjnene op for den katastrofe, der blev begået. Ja, problemet med ungdomshuset, mennesker, det starter ikke. Nu er det stejlet tilbage i 99. 99! Har Københavns Kommune begået et svinestreg og sælget huset hen over hovedet på folket? Og Københavns regering har givet os et løfte, som de ikke har holdt. Ja, og man må sige, hvis Københavns Kommune ikke sørger for at holde ungdomshuset, så er der tale om et meget fattigt miljø. Og hvis I vil vide mere om fattige miljøer, så gå ind på ormeren.dk. Nej, for den er ikke op at køre. Stadig ikke? Nej! Så kør! Nej, det er din tur nu! Jeg kører ikke mere! Det bliver tørt på næste møde! Alle har ret til at blive hørt! Og alle har ret til at snakke! Og være enige! Og være enige! Så der bliver ikke cyklet! Godt sagt! Bang, bang, bang! Pang, pang! Velkommen til coaching. Jeg er din coach. Du er hjemløs. Har du nogle spørgsmål? Er der noget, du vil gerne slippe for? Et eller andet? Anyway. Det ved jeg sgu ikke, altså. Og kom og arbejde med mig. Kom så. Du må have et problem. Du er hjemløs for fanden, ikke? Der må være et eller andet i hjertet, der irriterer dig noget, du gerne vil slippe for. Hit me. Yeah, Wikipedia, man. A man with the answers. Come on. Kunne meget fedt ikke at skide i bukserne i dag? Super! Der har du the ambition. That's your goal. To attempt not to shit your pants. Okay. Kender du nogen, der ikke skider i bukserne? Statsminister. Der har du dit svar, ikke? Så skal du være statsminister, fordi statsminister lige med folk, der ikke skider i bukserne. Sådan! Skal jeg så være statsminister? Så har du løst den problemstilling. Skide godt, du kan følge mig. Ud i verden, oplev virkeligheden. Sådan, det skal nok lade sig gøre. Vi ses du. Hej. Så er det blevet tid. 1, 2, 3. Værste pony, smærste bitch. Yeah! Det bliver for vildt. Skal vi bare ud og kajse? Vi skal kajse. Vi skal op og svæve. Vi skal... Og det er bare hang moose, hang moose! No fucking fear, man! We got the keys! Astrid, kør! Yeah, man! So we're back to kitesurfing! Extreme to the boys! Yeah, man! Så kommer vi lige derud, så er der bare crowd fed, som vi siger. Det er sådan den der film, The Troy, hvor der bare er bare helt mange både ude i vandet. Spot on med eksempel der, man. Så der er slet ikke plads overhovedet til The Extreme Boys. Og der blæste også ret meget. Nej, men vi vurderer, at det er totalt uansvarligt og pis farligt, hvis vi går ud og kitesurfer der. Vi stopper inden ulykken. Inden hvad? Indtræffer. Men det er stadigvæk ekstremt. Stadig ekstremt. Hvad er det, der er med? Hvad er det, der er Jeg synes, det er så rart at røre ved mine bryster. Men jeg orker det bare ikke. Jo. Det er helt vildt ubehageligt at gøre sådan her. Jeg kunne selvfølgelig også bare lade være. Men det orker jeg bare ikke. Vi burde nok tage boomen ud af billedet, men det orker vi bare ikke. Jeg burde se TV2 solo, men det orker jeg bare ikke. Jeg har en kæmpe bussemand op i næsen. Det er bare det andet næsebor. Jeg burde nok skifte finger. Men det kan jeg bare ikke.
Jamen, det må kraftedeme også undskylde, Grete, ikke? Jeg har lige glemt det der. Det satte mig for nold om det, fordi jeg skulle lige have lotion på derude, så glemte jeg kraftedeme lige alt om det. Man fandt mig være de fire andre bassiner og lede efter dig. Og så ser du herovre i varmvandsbassinet og gasser der, var. Ja, ja. Din lille tøjde. Det er mig for dårligt af mig. Det er helt tosset. Jeg må kraftigt med undskyld, Grete, ikke? Det var nold, men det er fordi, jeg var lige... Ja, det er faktisk ligegyldigt, hvad jeg var ved. Men fandt du noget, du kunne bruge?